Surprise, motherfucker. Så YouTube. Nu spiller jeg MG. Og kæft, det er jo 100 år siden jeg spillede denne bane. Og det går så ud på, at man skal have alle bomber ind i huset. Hvad er det, det her, det går ud på? Du må ikke bukke døren. Buk døren, hvad snakker du om? Så ja. Og lad os hoppe ind i huset. Kan man bukke den lige frem? Ligesom man kan fejle døren. Det er faktisk det, du siger. Wow. Gå ind, jeg skyper lige hurtigt med Camilla. Okay. Nej, det gør kraftedeme ikke. Det er fandme rigtigt. Du har 10 sekunder. Ja, det er lang tid siden jeg har hoppet igen alligevel. Men så gælder det om at hente bomberne, og så skal man kaste dem herned, og det er sådan rygsæk-agtigt. Kan vi lige se, hvor den sidste er henne af? Nå, okay. Nu er alle bomber, så ligger de hernede. Så springer huset sådan i luften, så alt er inde i huset, de dør. Ja. Ej, nu må du stoppe, mand. Og det er... Jeg sælger min plads på 2000 credits. Mamma, jeg gider godt det. Nogen der var City for 2000 credits. Ja, det vil jeg gerne. Vil du gerne få det? Ja. For dig, jeg skal have 3000. Wow. Det var mange. Jeg synes du ikke, at jeg skulle have. Lol. Pelus, kom tilbage i spil. Kutsi. Vi har en. Kom her, Pelux. Den her, det er en af de sværeste at få, synes jeg. Kutsi. Godt camp her. Luk døren. Jeg camper inden du camper ud. Camp nu derude, mand. Det er din Hvem er det, der har et Den billede af taske. two girls, one cup? Det er mig. Der vil man spørge. Det er mig. Og de kan ikke gå ind på den her måde. Hvor? Og de kan heller ikke gå ind på den her jeg kan godt slå måde. det billede. Hvem har det? Og Det er mig. denne her. Police og ready, jeg kan godt slå det. Ja, kom her, foran huset. Hvor, Polly, er du ude i spawn? Det er mig, der er bum. Kom igen. Okay, der. Jeg er efter dig. Jeg er her. Ja. Det er mig. Hvad sker der, hvis man dropper bumpen i det hul herovre? Så bare vent i 1 minut, ikke? Så skal der noget magisk. Ups. Det er altså ikke meget godt med det der hul, der med vandet. Nej, det vil ikke lave. Det vil du få slag. Men jeg vidste ikke, men ikke måtte. Jeg slaver, det er kaldt, please. Der ligger den godt. Jeg vidste det ikke. Oh my god. Hallo, Pelux, skal vi ikke dele kills, så jeg får lige Det er mange. altså ikke. Altså, når du skal skyde. Det er jo ikke 20 girls, one cup. Det er fucking mand og en Du tager dame. 4, jeg tager 5. Og det er chokolade. Okay. Du tager... Altså, Det er ikke det samme. Men jeg tager 4. Okay, nu har vi Nå, 4 men hver. vi får 4 hver nu, okay? Præcis. Nej, gå tilbage. Okay, lad være med at skyde nogle Pelux, okay? Jeg starter med at skyde 4, okay? Okay. Så ikke sådan, det bliver sådan lidt fordelt. Hvor fuck forsvandt han hen? Jeg vil have den der. Og den der. Hey, det er mig, skal den sidste. Nå, Hvad ja, laver så du? kommer de sådan nu. Nej. Nu har vi fået 4 hver. RTV. Lol. Nej. Det er RTV nu.
anden CT derude. Hvor er Eva? Der var en anden CT. Oh. Damn it. Nå, lol. Ja, det... Det er sygt. Hvad fuck? Hvorfor det der? Nu brænder de her op. Man kan snyde igennem der. Okay. Sidste runde. De kan ikke finde mig. Jeg er væk. Oh. Ej. Seriøst. Igen er jeg koldt. Det er fandme også noget, de må... Ja, Pilus, kommer komme der ud samtalen nogle igen, eller så lever jeg bare. Lidt senere. Jo, nu har jeg ikke flere med Ja, Ames. så lever jeg bare, og vi snakker ikke med i dag. Jo, koldt. Nej. Jo. Det var hyggeligt at se så mange inde på min livestream her mandag. Jeg ved ikke, at den er optaget. Den er optaget mandag nemlig, så. Men jeg ved ikke, om den først bliver lagt ud her tirsdag. Men det er jo hyggeligt, at der er så mange inde og se min stream. Der er faktisk en del igen, så ja. Det er altid godt. Emil T. RTV. Emil T. RTV. Ja, klart. Emil T. RTV. Men hvis det er, I vil vide, hvornår det er, jeg går live, så det kan I er altid på gå ind på Pilux' Twitch. Der ligger link nede, staten Nej, det var mig, nede, og så RTV for kan I trykke Emil follow. T. Og ja, Nej, det var mig at svage. Nej. Hvorfor fuck er serverer I? Ja. Fordi du aldrig kom Så. tilbage. Ej. Fuck. hvorfor kan den sidste bombe henne? Ikke der. Ikke der. 5.000, nej, Ikke 540. Nå, jeg ved ikke, hvad den sidste var, men det var... Alt for den her video, den blev måske lidt kort, men... Ja. Vi ses. Hej hej.